Hej, mit navn det er stadigvæk Martin og fra Safe Health. Jeg vil lige give jer et lille indblik i, hvad vi hører omkring vores Energy Dots. For nylig stod jeg nede i en butik og fortalte lidt, eller snakkede lidt med kunderne der om Energy Dots og hvad de kunne. Der kom en meget travl dame ind, og jeg spurgte hende, om hun kendte det her produkt, og hun løftede op i sin trøje og sagde, ja, jeg har det siddende her, og der sad så en bioklip. Og så spurgte jeg hende, jamen, hvad synes du om den? Den er genial, sagde hun. Den er virkelig genial. Nå, hvorfor? Jamen, efter jeg har fået den på, så sover jeg som en baby, og jeg har langt færre hedeture. Lige nøjagtigt det med bedre nattesøvn, det er noget af det, vi oftest hører fra vores kunder. Så rigtig mange oplever, at de sover bedre, når de begynder at bruge Energy Dots. Så jeg vil opfordre dig til, hvis du kender nogen, der sover dårligt om natten, eller har lidt søvnproblemer, så tag dem lige i kommentarfeltet hernede under, så de ved, at der måske er noget derude, der kan hjælpe dem. Ha' en dejlig dag. Hej hej.